Hvor længe har I anvendt varmebehandlet strøelse fra Sønderjysk Halmindustri, og hvad er jeres erfaringer? Jamen, igennem de sidste 2-3 år har vi brugt det her knuste varmebehandlede halm fra Sønderjysk Halmindustri. Og vores erfaringer med det, det er, at vi har nogle meget tørre sengebås, og det er ikke nødvendigt at bruge andre udtørringsmidler for at holde en tør sengebås til køerne. Vi har ikke ubetændelser eller høje celletal eller låsmasse, når vi bruger det produkt. Hvor mange køer anvender I strøelsen til? Vi bruger det til ca. 1250 malkkøer, som vi har her på Gram Slot. Har det virket efter hensigten? Der er aldrig problemer. Det er ensartet produkt. Har det betydning, at det er et dansk produkt? Det har stor betydning for os, at det er produceret i Danmark. Hvordan leveres det? Jamen, vi ringer bare til Sønderjysk Tøjindustri, så kommer de 2 dage efter, så bliver det leveret. Og det er som et helt træk, der kommer og bliver læsset af. Det er nemt. Vil du komme med en slutkonklusion, Lauke? Tak. Køerne er glade ved det, og de ansatte er glade ved det, og jeg er glad ved det.